lige vise, hvordan man klæder sådan et par shorts i dag. Jeg har været inde i genbrugsbutikken i Horsens, og så fandt jeg sådan et par bukser her. De er ikke lige så kønne, men jeg tænker, at de måske bliver meget fede. Og så er de højtalede, og det har jeg gået lidt rimelig meget efter. Jeg tror bare lige, at jeg klipper det lidt af, og så skal de bare rives. Jeg klipper bare lige sådan af, hvor langt jeg tror, de nu skal være. Dem gemmer jeg, fordi dem kan man altså bruge til et eller andet. Så. Okay. Så jeg har fået fat i en fil og en hel masse værktøj. På min fars værksted, nogle søm og saks og sådan noget. Og så skal jeg bare lige have dem revet, og måske lige også have vasket dem sådan lidt hårdt. Her har vi lige krasset lidt med lidt sådan en lille ting her, som vi fandt. Sådan vi lige laver lidt hul. Så vi har puttet noget klorin her. Og så har vi lagt dem, og I kan allerede se, at det er ved at blive noget lyst lidt steder, lidt rundt omkring. Så vi håber, de bliver lyse, og så bliver det nok sådan lidt plettet lyse steder, men det gør heller ikke så meget. Men nu ser jeg, hvordan det bliver. Det er første gang, jeg har prøvet det. Okay, det her det er så det færdige resultat af min denim shorts. Jeg kan helt godt lide den, og jeg har bare lige fået dem vasket. Og så har jeg smået dem op her og syet dem i kanterne, så de ikke falder ned. Og ja, nu er det egentlig klar til at få, og så har jeg lige i dag, der har jeg så bare lige lavet sådan en almindelig kort trøje. Og som I kan se, så er det de her detaljer her bagpå, hvor jeg har revet dem nogle steder, og også her foran.